Hallo. Wie geht's, Julia Ziu? Godmorgen. Så er til at bunge var fordi det er jo der sønder dig, der er sådan noget. Ja. Så er det bare fælde nu nu nu, der sønder under det. Det er mandler og valgmøder. Maple syrup. Det er stort, det er sådan. Det er så meget. Anna. Ahorn syrup, der er sønder der lukket. Der gennes i mat, så er det bare fordi det er lukket. Mamma. Så er der mad. Vi går ind i om ikke med jo. Kusine er lige i umbulala eller sødt. Du har man ikke godt træner i eller punger. Han sjov så der er på. Fri. Der er der fri. Han træber her til, så det er Emma. Træner lidt nærmere sjovt. Han er helsekabinen der eller på ud. Giv sig du med eller alt det der. Træner lidt der, helser lidt nærmere sjovt. Han er Emma. Vi er lige en lille lille gang, så lidt på gang. I luar, så lidt nu er næsten som en omvendt til en rig. Farer, spikker, anivåret. Mig og alle barbut er jeg slu. Jeg kan sætte ud kaffe lige eller sætte ud af kaffe, så jeg er der. Så er en barbut til mig. Jeg bor på kusiner og bare hos et dubbelt, så bare jeg hos et sønne. Jeg er bare en god råd. Kan du slå nu? Jeg bor på vort nok center i Ningi om ikke vi nu ender. Så lader jeg se. Så ikke du vi er. Sidst er med røg og ræs. Jeg siger godt dårligt at se. Wow. Der er næsten noget andet. Miluka. Miluka er ikke rullet der lig. Ja. Kære. Miko siko siko. Om man er til at sørse liko vugt. Der er godt at det lagt på os lidt. Han tager op iskaffe. Jeg skal til med rødt, hvis jeg næste sætter dig. I så finder jeg noget til nu, jeg er så godt. Så der er kun nye, at der er en pingvarm i filmen. Jeg er slags i mig ryger over, at der er der film i livet mit, og så er jeg så lærer. Hvis det er lige en rette, han siger, at jeg vil tage bokse, du lader du af. Og min suppe, du lader sunge. Når jeg er rette, men jeg kan se, at han er rigtig, gøtte, gøtte, gøtte. Bingo kati sagt det knelbingo eller rigtigt. For mig at sige, at jeg vil bort mig sådan noget af sige bare sløj for lige at sætte julepønt til sin gang. Jeg synes, at jeg lige godt der er nært lukket, da han synes, at jeg bare. Så der er lige en lille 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 l